Ja, hej, det er Tjekno Torben. Jeg har stillet mig ud i gaden i dag, fordi jeg vil ud og spørge folk, om de ved, hvem jeg er. Så jeg synes bare, vi skal komme i gang jo. Hej, ved du, hvem Tjekno Torben han er? Hvorfor går du? Jeg forstod ikke dansk. Forstår du ikke dansk? Nej. Men ved du, hvem Tjekno Torben han er så? Jeg kan ikke snakke på dansk. Do you know who Tjekno Torben is? No. He's like dancing all the time. He's on TV. Really? Yes. I don't know who he is. You wanna see a video? I am at work right now. It takes 2 seconds. She likes to dance. Is that you? Yes, it's Tjekno Torben. It's me. Wow. Do you That's like it? Nice. Yeah, yes, yeah. Yes. It's nice. Great. He's Great on job. Instagram too. Great job. High five. Undskyld. Ja. Ved du, hvem Tjekno Torben han er? Nej, det gør jeg sgu ikke. Hvorfor går du? Ja, jeg har travlt. Har du travlt? Ja. Nå, okay. Ved du, hvem Tjekno Torben han er? Nej. Vil du ikke vide mere om Tjekno Torben? Ved du, hvem Tjekno Torben han er? Nej. Hvorfor gør du ikke det? Jeg ved bare, hvem det er. Vil du se en video med ham? Ja, ja. Det her, det er Tjekno Torben. Altså, er det ikke helt vildt fedt? Jo, jo. Og det ved du, hvad bedste ved det hele er? Det er dig. Ja, men han er også på TV. Fedt. Han er på TV. Kanal Østjylland. Klokken okay. 21 hver fredag. Okay, det skal jeg nok huske. Og han er også på Instagram. Bare søg Tjekno Torben. Okay. Må jeg spørge dig om noget? Jeg kan auf Deutsch antworten, og jeg kan answer in English. Okay. Undskyld, ved du, hvad Tjekno Torben han er? Hvad? Hvad sagde du? Jeg sagde, ved du, hvem Tjekno Torben han er? Ja, det tror jeg. Ved du, hvem Tjekno Torben han er? Siger du? Jeg spørger, om du ved, hvem Tjekno Torben er? Nej, det gør jeg ikke. Vil du se en video? Nej, tak. Ah, okay. Hvorfor ikke? Jeg vil gerne med hjem. Du er hjem? Ja. Den varer 20 sekunder. Ja, jeg skal ikke se. Nå, men jeg har ellers en Instagram. Ja. Vi er også på TV. Okay. Tjekno Torben. Jamen, jeg har ikke hørt om det. Så synes jeg, du skal ind og tjekke hans Instagram. Det er bare at Tjekno Torben. Og det er ikke med K, det er med CH. Ja. Mange tak. Nå, så. Mange god dag. Lige måde. Tak. Selv tak. Lad os komme videre. Undskyld! Må jeg spørge om noget? Jo, please. Det er Tjekno Torben. Hvorfor går I fra mig? Jeg lugter ikke. Jeg har lige været i bag. Jeg har lige været i bag. Jeg skal bare vise, hvem jeg er jo. Tjekno Torben, ikke? Hele dagen, alle dage. Hej. Hej. Ved du, hvem Tjekno Torben han er? Nej, det er jeg godt nok ikke lige klar over. Han danser. Ja, okay. Han er også på TV. Jeg havde ikke set desværre. Det er på Kanal Østjylland hver fredag kl. 21. Det kan være, jeg lige skal tjekke op på det så. Jeg har sådan en Instagram. Og at danser Tjekno ligesom sådan her. Du kan også lige sådan der, mand. Vi har fundet en mere lige herovre. Ja, hvad kan I hjælpe med? Hej. Hej. Ved du, hvem Tjekno Torben han er? Nej, det ved jeg faktisk ikke. Hvorfor gør du ikke det? Det er nok for gammel. Vil du se en video? Ja, det vil jeg da bare gerne. Jeg har en video klar her. Med Tjekno Torben? Ja, med Tjekno Torben er det hele. Hvad siger du? Er det ikke mega fedt? Jo, det er mega fedt. Det er alt Tjekno, det må man da sige. Prøv at se nu. Så pauser den. Det har man slet ikke forventet, vel? Nej, det har man faktisk ikke. Prøv at se nu. Wow. Er han ikke en, du vil se noget mere med? På alle i røvhullet tror, det er gratis at se fjernsyn, men der er 3 betingelser her i firmaet. 1. Du læser min lektier. 2. Du fortæller mig, hvad du synes om den. Og 3. Du skal kunne lide Tjekno Torben.